Jeg har prøvet at stå midt i København på sådan en bar med kaffe to go. Hun spurgte på et syngende skingert sprog, og det betød, kan jeg hjælpe dig med noget? En servitrice på 14 med trainee på skjorten og Gucci-briller i hår. Jeg rykkede frem i min træsko, smilte og sagde, jo tak, en kaffe sort. Så blev der helt, helt stille, folk vendte sig om, og jeg tænkte, hvad har jeg gjort? For mellem latte, light og espresso, caramello, var der ikke noget sort og kort. Hun fandt en kande frem, der stod gemt i en hjørne, der havde den kogt i flere dag. Jeg sagde, det er helt okay, jeg har engang kørt truck, så det skal nok få gang i min mag. Ja, København, København, København. Med fire tog fra Kolding og Hård er fuldstændig nyslag. København, København, København. Du tænder mig for lidt, men måske vi kunne mødes i Nyhavn. Med blottet jysk identitet lister jeg duknakket væk. Ligesom jeg gjorde i min skoletid, når jeg ikke havde for travlt med at pjek. Jeg studerede i indfødt, så vigtigt de er VIPs med kaffe i pap. Ja, jeg har ikke mere travlt, end jeg kan sætte mig ned og kigge efter Nyhavn i krak. Og der er en båd, der er lidt vand, der er en svensker i bræk, og jeg vil mene, jeg har fundet mit mål. Der står med tavlekrit, at de vil plyndre mig lidt, det er sgu ikke her, jeg skal sidde og sige skål. Så mellem fryseelementer, jeg graver og henter tre slots importeret fra skur. Så fuck den havfru, jeg er tørstig nu, og om lidt går toget ved tur. København, København, København. Med fire tog fra Kolding og Hård er fuldstændig nyslag. København, København, København. Du tænder mig for lidt, men måske vi kunne mødes i Nyhavn. København, København, København. Med fire tog fra Kolding og Hård er fuldstændig nyslag. København, København, København. Du tænder mig for lidt, men måske vi kunne mødes i Nyhavn. Uh-huh.